Hvor kommer I andre ikke ned? Prøv lige stop. Prøv lige vente, Fie, du skal lige vente med at gå ind. Han skal lige være færdig med at tænde træet. Og så har jeg lovet at filme hans lille prinsesse, og det kan ikke komme til, da du. Prøv lige gå derhen.